Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi se, om Mathias eller Simon kan komme højst op i det her tårn. Hvor højt kan Mathias komme? Så stiller du dig klar, Simon? Bare begynd. Nu kommer Simon. Han trådte imellem fingrene på Mathias. Han har vundet lige meget hvad. Men... Simon vandt. Mathias han tabt. Ses.